Nu skal det handle om medløberen. Det er ham eller hende, som løber i hælene på de stærkeste i klassen. For hvis man ikke er blandt de stærkeste i klassen, så er man måske den næste, der risikerer at blive mobbet. Nikolaj og Kasper bor ved siden af hinanden og følges nogle gange til skole. De har kendt hinanden siden børnehaven og var legekammerater, da de var mindre. Nu går de ikke så meget sammen mere. Hvad er, hvor du fundet den? På iTunes. Kasper, har du hørt den her? Fedt nok. Hvor har du hørt den der ghetto? Den ja, der, som A-kom. Lidt ligesom den, ikke? Drengene i klassen synes Nikolaj er rigtig sjov at drille, fordi han så nemt bliver hisset. Der skal ikke ret meget til, før han farer rundt efter de andre. Kom nu med den. Mange generationer den har været igennem. Magnus? Ja. Kom nu med den, for fanden. Jeg gider Nikolaj, ikke det her. Nikolaj, du får aldrig fat i den. Her. Kasper! Kom nu med den, Kasper. Kom nu med den, Kasper. Kasper vil egentlig helst hjælpe Nikolaj. Men hvis han gør det, går det måske ud over ham selv. Kom, åbne den. Kasper er altså med til at kaste med Nikolajs kasket, selvom han egentlig helst ville lade være. Hvorfor må han gøre det?